Oplev de nyeste køkkentendenser hos Svanekøkkenet. Mærk den mest avancerede materialeteknologi. Super blød og let at rengøre. Se den integrerede vask, en ren verdensnyhed med mat og praktisk overflade. Og andre smarte features som vores nye Drains-koncept. Mød de dygtige indretningskonsulenter hos Svanekøkkenet og få kreativ sparring og rådgivning. Svanekøkkenet. 100% dansk design.